Kan I komme på det sjoveste, da vi optog? Der, hvor jeg skal skubbe Julian. Vi havde en stuntmand på, som ligesom forklarede mig, hvordan jeg kan skubbe Julian på en måde, hvor ingen af os kommer til skade. I det sekund, jeg sådan skubber Julian, der kommer jeg til at træde i min egen kjole, så jeg vælter oven på Julian. Og du var så sød, du var sådan, er du okay? Og det var sådan mig, der havde bare flækket ned i dig. Det var så pinligt. Mit navn er Yusuf, og jeg spiller med i den nye tidsrejse. Og det gør jeg sammen med mine medskuespillere. Lærke. Adam. Ida. Jeg hedder Julian. Vi skal i dag svare på nogle dilemmaer fra børnetelefonen. Hej børnetelefon. Jeg er en pige på 15 år, som har 2 forskellige vennegrupper, der ikke rigtig kan sammen. Og de ser begge anderledes på mig, hvis jeg er sammen med dem fra den anden gruppe. Jeg føler mig meget splittet. Måske har jeg svært ved at se, hvem jeg selv er. Håber, I kan hjælpe. Det er et svært spørgsmål. Det synes jeg. Det er et svært spørgsmål? Ja, det synes jeg. Ja. Jeg tror ikke, der er mange, der har det sådan. 100%. Ja. 100%. Men problemet i det her er jo, hvis du ikke kan finde dig selv i det. Jeg kan godt forstå, hvorfor hun bliver lidt bange for at blive smidt ud af gruppen, hvis hun siger noget. Men det er hendes valg, de skal bare blande sig udenom. Det er jo ikke nogle gode venner, hvis de siger imod. Det ville jo være det fede, men det er jo ikke altid, det fungerer. Så vil jeg måske vælge dem, som har mindst tid for, og også være venner med de andre. Hvornår og hvordan finder man ud af, hvem man selv er? Der er ikke nogen, der siger, at man skal vide, hvem man er, når man er 15. Altså, det tror jeg, der er mange, der er i 40'erne, som ikke engang ved, hvem de er. Jeg synes bare, man skal sådan slappe af, og så tror jeg, at den, man er, kommer. Man skal ikke stress over det overhovedet. Okay. Nej, næste gang vi gør det her, så sørger vi for også at få nogle kostymer til jer. Så du ikke føler dig udenfor? Ja, jeg føler mig faktisk en lille smule udenfor i det her. Men jeg synes også, det er sejt. Men du bærer det, jeg bærer det. Ja, helt klart. Hviler i dig selv.